den mobiltelefon her i timen. Ud med dig! I møger, hvad du laver i dit lektie! I er slet ikke lige så god som den anden klasse! Det kan simpelthen ikke være rigtigt, at du skal kigge efter mig. Hvad fanden har du gang i? Hvad er der galt? Jeg er bare blevet mobbet. Du skal ikke tage dig af den hårde tone.